Meget ny teknologi skal i brug, når Aalborg Universitetshospital flytter adresse. Og for arbejdsmiljøets skyld er medarbejdere og arbejdsmiljøgrupper inddraget lige fra starten. Det skulle gerne være nemmere, og det skulle gerne gå mere rigtigt for sig ved, at vi er etableret med et godt arbejdsmiljø og en god organisation omkring det. Fordi så får vi gjort tingene mere rigtigt fra starten, at vi skal helst ramme plet første gang. Både for at bruge midlerne rigtigt og for at komme ordentligt i gang fra starten af. Sådan siger Eddie Hvid, chef for hospitalets afdeling for måltid og ernæring. Branchefællesskabet for arbejdsmiljø, for velfærd og offentlig administration har udgivet værktøjet Husk arbejdsmiljøet, når I tager teknologi i brug. Det giver konkrete anvisninger på, hvordan medarbejdere, arbejdsmiljøgrupper og med inddrages i processen lige fra start over drift til evaluering. Hør vores podcast-serie om at huske arbejdsmiljøet og indføre teknologi. Find episoderne, flere film og naturligvis selve værktøjshæftet på www.arbejdsmiljøweb.dk.